Hej Mogens, og tak fordi du vil være med. Du sidder jo her, fordi du er jo, hvad man kan kalde lidt af en ekspert inden for området Lean. Men hvis vi lige starter med, at du lige præsenterer dig selv kort. Det kan jeg da. Mogens Brink. Jeg har i rigtig mange år været leder. Forskellige virksomheder, forskellige steder. Og har i den sammenhæng faktisk fra 2006 været heldig at arbejde med Lean. Så de steder, jeg har arbejdet, det har typisk været som fabrikschef, produktionschef, produktionsdirektør. Efter min læretid på Amcor, 7,5 år med en virkelig god oplæring i Lean, der har jeg så efterfølgende taget en Black Belt certificering, så jeg har, skal man sige, papirerne i orden. Men jeg vil sige, allermest vigtigt har min praktiske arbejde været Lean-implementering på forskellige fabrikker. Her er en i Tyskland, i Hannover, hvor jeg var 1,5 år. Så det er egentlig min baggrund for at have arbejdet med Lean. Jamen, Lean er jo også kendetegnet ved at hedde sund fornuft. Og jeg har kommet nogle steder, hvor de har haft dårlige erfaringer med Lean. Det er der desværre nogen, der har. Ting er sat i søen, de er ikke blevet fulgt op, de er fadet ud. Og der har jeg et par steder valgt simpelthen at kalde det sund fornuft. For at få folk med, ikke for at få medarbejderne med. Men man kan sige, at fordelene er jo, at du har et koncept, som ret klart beskriver og giver nogle værktøjer for, hvordan du kan optimere din forretning, hvordan du kan optimere, det kan være administrative processer, men det kan også være produktionsprocesser, hvordan du kan lagre og styre. Altså fordelen er klart, at konceptet er nemt at arbejde med, og der er jo et utal af forskellige værktøjer, både til optimering, til styring af for eksempel processer, men også til problemløsning, strategisk arbejde og den slags. Jamen, Lean er jo igen mange ting, men du kan bruge det helt nede på, skal vi sige, i harehøjde, hvor du kan sige, jamen, hvis du har en arbejdsplads, som du gerne vil have velorganiseret, så kan du bruge værktøjerne der. Det er eksempelvis 5S. Lean kan jo også bruges kommunikativt. Du kan indføre tavlemøder. Det kan du gøre i administration, produktion, alle steder. Altså hvor du simpelthen bruger tavlerne som det, der samler aktiviteterne omkring Lean. Så hvad er Lean? Jamen Lean er en masse sund fornuft og nogle værktøjer, nogle muligheder, der gør, at du kan nå nogle mål og nå det, du gerne vil. Hvis du for eksempel arbejder strategisk, men gerne vil have det være, skal man sige, have det ud, altså skal man sige ud i den, det kan være salg, produktion, hvad det nu er, du ønsker, jamen så kan du for eksempel bruge A3-planer som et værktøj til både at arbejde strategisk, men også på at gøre det operationelt. Styring, altså struktur på tingene, det kan jo i mange sammenhænge være det, der gør forskellen på at være rigtig god og være endnu bedre. Det hele det starter jo op fra, og jeg vil sige, hvis ikke der er fra ledelsen af virksomheden, fra topledelsen, er dedikation, hvis ikke de bakker op om det, så vil det være den største udfordring. Helt klart. Medarbejderne kan selvfølgelig også have noget modstand, men der er det jo så, at ledelsen skal være dedikeret og kunne gå ind for det, de har sat i søen, nemlig at gøre ting bedre. Så det er den der klassiske Lean-filosofi om, at den i sig selv er paradoksal. Det er et udføres på gulvet, men det er absolut topstyret, fordi hvis ledelsen ikke er, det er jo sådan lidt det, jeg i hvert fald... Det er noget top-down, ikke også? Ja. Altså, man kan så sige, forandringerne, både inkrementelle forandringer, men også radikale, de kommer jo ofte nedefra. Især de mindre, altså de inkrementelle forandringer. De skulle gerne komme nedefra, bottom-up, ikke? Men selve det at sætte det i gang og holde kadencen og fastholde resultaterne, det er fra toppen, det sker. For mig er Lean jo meget forandringsledelse, og forandringsledelse, det er jo noget med at flytte en kultur. Så der er selvfølgelig en sammenhæng i kultur og Lean. Der er en ret klar sammenhæng, fordi uden at kulturen flytter med, så er det vanskeligt at både drive og også opnå resultater med Lean. Så uden jeg kender voldsomt til den japanske del af det, men så den måde japanerne jo er meget, skal vi sige, regelrette, velorganiserede, dedikerede. Altså, det er jo det kendetegner, at man får succes. Og jeg vil også sige, som selvstændig, selvom du er en enmandsvirksomhed eller har ganske få medarbejdere, jamen det er jo en selv, der ligesom skal
både initiere tingene, men også få dem gjort færdige og opnå resultater. Ikke? Altså jeg vil sige, da jeg selv startede op selvstændig nu her, det er ikke sådan mere end et års tid siden, der brugte jeg jo også nogle af de værktøjer, som jo kan gavne, når du starter op selvstændig, til at skabe overblik, til også at udvikle, nu er det jo på et lavt mindre plan, ikke, men udvikle en forretningsplan, få skabt et koncept omkring det. Altså der brugte jeg jo selv den erfaring, du har, ikke også, til det. Altså jeg har selv været tvivlende. Jeg var rystende nervøs, inden jeg skulle starte. Det er jeg så ikke længere, fordi det er gået godt, men jeg vil sige, at få det operationaliseret, det er bare så vigtigt. Kom ud over rampen, ikke også? Og der kan man jo sige, lean kommer jo ud over rampen, fordi det sker jo ude på gulvet, eller som i lean-sprog, det hedder gemba. Det er der, det sker. På forskellige vis. Jamen det var egentlig fra tidligere at have været i funktioner som chef, hvor jeg har taget konsulenter ind og brugt dem til at hjælpe. At jeg nu sidder på den anden side af skrivebordet, og er pludselig den, der rådgiver og vejleder. Forskellen derimellem er jo helt klart, at jeg har tidligere kunne tage nogle beslutninger. Nu gør vi lige sådan og sådan. Slut. Det kan jeg ikke mere. Jeg kan rådgive og vejlede, men beslutningen skal jo tages af den ledelse, som jeg nu er sammen om det her projekt med. Det er jo for mig en meget, meget stor forskel, og jeg skulle også lige vende skroven et par gange, og vende mig til det, ikke også? Har lean, kan man sige, mindset-kulturen kunne hjælpe dig igennem den transformationsfase på nogen måde? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, jeg har jo levet en forandringstilværelse hele min karriere. Arbejdet på forskellige plan, i forskellige virksomheder. Og jeg vil sige, i forhold til lean og så den forandring, nej, egentlig ikke. Men jeg er jo glad for, at jeg kan bruge lean som konsulent. Fordi nu kan jeg jo lige pludselig, der hvor jeg selv har sagt, at vi kan gøre ditten og datten, ikke? Nu kan jeg så selv sammen med ledelsen beslutte nogle aktiviteter, som er målrettet den virksomhed. Og det spændende i det er jo, at det er virksomheder, jeg typisk ikke kender. Altså nye virksomheder for mig, hvor jeg skal sætte mig ind i en ny verden, og egentlig lige tænke lidt kreativt på, hvad er det, vi kan bruge her med fordele? Skal vi starte med en værdistrømsanalyse? Eller skal vi starte med at rydde op, altså lave noget 5S? Eller skal vi starte med at kommunikere lidt tydeligere og indføre nogle tavlemøder? Altså du kan starte på rigtig mange niveauer og rigtig mange plan, ikke også? Og det synes jeg er spændende. Altså jeg har jo lært igennem de forskellige virksomheder, jeg har arbejdet i, og forskellige omstændigheder, at du kan ikke gøre det på samme måde hele vejen igennem. Du kan bruge de samme værktøjer, men du bruger dem forskelligt. Og også i en forskellig rækkefølge. Fordi det betinger, hvad er målet? Skal vi optimere nogle processer? Skal vi have en bedre lagerstyring? Jeg tror, jeg nævnte det før også omkring kommunikation, at der vi skal have styrket. Altså der er jo rigtig, rigtig mange forskellige måder at bruge de utallige lean-værktøjer, der er på. Så vigtigt at tilpasse det, og vigtigt at sørge for, at man når de resultater, som nogle gange virksomheden efterstræber. Du skal have noget uddannelse. Jeg har også fået masser af uddannelse. Jeg har optimeret på mig selv, kan man sige, gennem uddannelse. Men det er jo erfaringen oftest, der giver de bedste, også de bedste, måder at arbejde, den bedste måde at arbejde videre på. Du begynder at kunne se nuancerne, hvad du skal sætte ind, og hvor skal du sætte ind. Altså det kan du kun gøre med erfaringen, tænker jeg. Jamen, ærligheden er jo den, fordi hvis du som selvstændig eller nyopstartet ønsker at optimere på noget, så er det jo ofte sådan, at din tid er givet bedre ud på at gøre det, du er rigtig god til. Frem for at begynde at læse en lean-bog, og så blive halvgod til at lave lean. Så er det ofte både billigere og mere effektivt at hyre en konsulent ind til at hjælpe sig med det. Og den konsulent kan man jo bede om at gøre det, man har mod på, så det passer med strategien, forretningsplanen. Men brug en konsulent, hvis det er, at man ikke i forvejen selv er dygtig til det. Og så brug krudtet selv på, salg, udvikling, produktion. Ja. Jamen, der er ingen tvivl om, at hvis vi globalt skal kunne følge med som det lille land, vi er, og vi er godt med, slet ikke det, men skal vi fortsat være med, så er vi jo nødt til hele tiden at lave løbende forbedringer. Og løbende forbedringer,
Det kan være lean, det kan også være andre ting, men det er jo det handler om, hele tiden at være first mover. Lære best practice af hinanden, lære af eksperter, men simpelthen for at komme videre, optimere hele tiden. Jamen sådan en iværksætterpakke kan jo godt indeholde alle de lavpraktiske ting, du lige nævnte før, Mark. Men det er jo, altså hvis man lige skal steppe videre, så er det jo en kæmpe hjælp til flere, måske ikke alle, men til flere i hvert fald, og få noget hjælp også på for eksempel lean.